så din søn her, ikke også? Ja. Det kommer jeg til at tænke på, da vi var dernede. Ja. Skal han være med i reality-programmer? Om han skal være med? Ja. Nu har han en mor og far, der har... Det bestemmer han jo selv, det ja. Kan man sige, ikke? Altså, jeg kan jo... han finder jo ikke en bedre træner. Nej, jeg bliver ham der far, der står og råber ude på sidelinjen om The Reality. Yeah. Så skal du sige det her, skat! Det er ikke godt nok, det der! Der dolker du ham i ryggen! Ja. Tag nu dine følelser helt inden, far! Yeah. Turen køres i samarbejde med Drive, Nintendo, Pluto TV. Nu spiller vi Mario Kart, og vi spiller det, du er i New York. Og hvem er du? Er du Josh, eller hvem er du? Jeg er Zelda, tror jeg. Ja, okay. Du skal så igennem New York der. Jeg ved, du har spillet Mario Kart. Mm-hmm. Så er du bare, nu er du bare gået sådan en. Jeg kan ikke snakke med dig. Det er den bedste nap. Ja. Nu er jeg bare helt i hjerten. Jamen, jeg kører her og lige nu. Er det bare bedste lap, eller er det bedste træk? Nej, det er tre runder. Hvad hedder det? Men sidst du spillede Mario Kart var på en... 64. Ja. Det er rigtig meget på 64'erne, ikke? Både mig og drengen stadig nogle gange med nogle barer. Og så spiller vi bare Mario Kart. Så battler vi. Så battler vi. Helt old school med, du ved, fire stik. Med, der er ikke noget trådløs eller noget, så de bliver væltet ind i alting. Nu flyver jeg kraftedet, mand! Det kunne man ikke i det gamle, så meget. Hvad sker der? Jeg har allerede brugt alle mine svampe til at flyve hurtigt. Du kan godt lige se, hvad de ligger på, så nogenlunde de andre. Det er alt lige fra, der er nogen, der er nærmest ikke gennemført, til der er nogen, der gør det meget hurtigt. Men hvordan er dit forhold til Super Mario? For hvis du har spillet på 64'eren, ja. Så må det jo være en karakter, du har spillet lidt. Altså Super Mario. Altså Super Mario spillet? Ja. Ja, altså det der er mest på Game Boy, der spillede det rigtig meget, ikke? Ja. Det første Super Mario spil der. Ellers har jeg kun spillet på en Nintendo 64, der har spillet sådan noget James Bond og sådan noget, ikke? GoldenEye eller hvad? Ja. Ej, altså. Det er en af de fedeste spil. Ja. New record! Perfekt, ja, det skal den sige. Nej! jeg ved ikke, om der er spillet på den sidste. Hvad fik du? 1,57. Åh, det er godt lavet. Er det? Ja, ja. Er det den bedste? Ja, det vil jeg sige. Ja, er det det? Nej, du skal se alle programmer. Nej! Hvordan er dit forhold til gaming? Jeg har et godt forhold til gaming. Altså, jeg elsker, jeg har gamet, siden jeg var... Siden min far kom hjem med... Jeg tror, han kan have købt en PlayStation 1 dengang, ikke? Mm. Han har købt, jeg synes, stadig på den blå avis, hvor der var brændt med chip og alt muligt underlige spil, som der kunne 200 køre. Spil. Ja, 200 spil. Så meget med, nej, Sega tror jeg faktisk, jeg havde først. Ja. En Sega, hvor der var Sonic inde i den først, uden man skulle putte noget spil i. Ja. Sonic indbygget. Tror jeg var min allerførste. Og så jeg spillede jeg PlayStation, så fik jeg en computer. Begyndte jeg at spille på den. Så altså, jeg har altid gamet. Altid gamet. Og så lige fået købt mig en rigtig gamer-PC, som jeg ikke havde råd til, da jeg var yngre. Nu er jeg... Det er den eneste fordel, at være voksen. Ja. Man kan selv købe ting. Så PlayStation 5'erne er blevet skubbet lidt væk. Ja. Så jeg elsker at game. Det er sådan også lidt, men sådan, tror jeg sådan, hvis jeg lige bliver sådan for overstimuleret af verden, så kan jeg godt lige bare koble fuldstændig af. Ja. Så sidder der nede i kælder. Det tog lang tid, før min kæreste sådan lige skulle finde ud af, at der er... At hun har en gamingkæreste. Det var nok ikke det, hun havde troet, da hun mødte mig inde på Paradise. Han har jo set dig storme rundt i Mexico. At jeg elsker at hoppe rundt ud i Harskoven med svær og skjold og stræbe orker. Det var nok ikke det, hun havde tænkt. Ja, fordi at hvis vi lige spoler tiden endnu længere tilbage, så var du jo rigtig meget på Dungeons & Dragons. Det var jeg. Altså, da jeg gik på klub, det var med gaffertape-våben og lege harfling og rende rundt og hakke en anden stykker. Ja, hver dag. Jamen, det er derfor, du er så glad på skoven. Det kan sgu da godt være. Ja. Jeg elsker det. Nu sagde du før, at du sidder på en bænk dernede. Men hvis jeg var allerede ude på en stor slagmark. Ja, orkerne mod menneskerne. Ja. Ja, men hvor tror du, den her nørdede interesse kommer fra? Jeg har altid været fascineret af sådan fantasi og drager. Og jeg spillede meget Dungeons & Dragons med mine venner, da vi var... Så havde vi en ude på fritidshjemmet, som var Dungeons Master, som mødtes alle os drenge. Der måske havde lidt meget krudt i røven. Og så fandt vi ud, vi elskede det her. Så kunne vi sidde og spille med terninger hver dag, ikke? Og leve os ind i den her fantasiverden. Så jeg har altid været supernørd og spillet meget Magic-kort. Og så elskede at dykke ned i fantasien. Jamen det er også det, jeg kan næsten høre på dig, at nu her, så er det Baldur's Gate og den Baldur's type spil. Ja. Baldur's Gate, jeg spiller mest. Sådan nogle spil, jeg spiller rigtig meget, så er det Warcraft, det er Diablo, det er Baldur's Gate. Jeg er begyndt på at spille meget nu, har spillet de gamle også, det er jo mange år siden, de udgav noget, ikke?
Så det er nogle spil, jeg har spillet sindssygt meget. Jeg har spillet meget Call of Duty, ikke? Elsker sådan nogle spil som The Witcher. Elsker at spille med god historie, hvor man kan fordybe sig næsten film, du sidder og spiller, ikke? Så altså, det er alt med lidt eventyr i. Det er lige dig. Det tænder mig næsten. Ja. Ja, det er dejligt. Det kan være, at nu er vi jo ved turens afslutning. Så kan nu må vi begynde med ellers at sidde og snakke om det fede. Ja, og det, hvor du bliver tændt. Hvad så? Okay, bare lige for at runde den der snak af, ikke også? Hvad så? Er der så et eller andet, du går og ser frem til lige nu, når det gælder gaming? Nej, jeg ventede jo rigtig lang tid på Baldur's Gate. Der kom jo sådan en version ud for ikke så lang tid siden, hvor man kun kunne spille til et akt, hvor man skulle vente sådan sindssygt lang tid på, at den her version kommer. Så det har jeg glædet mig til. Diablo glæder jeg mig lang tid til. Så alle mine spil, jeg sådan havde glædet mig til, de er sådan lige kommet ud-agtigt. Yes. Jeg håber, de laver et nyt Skyrim på et tidspunkt. Ja, det var også vildt, ikke? Fus Ruda! Det var næsten det der 300 her. Ja. Det var så fedt. Sparta! Ja. Så. Men hvad er det så også, du ved, når man snakker film og sådan noget, er det så også inden for den genre, at du... Ja, altså, jeg er jo Lord of the Rings helt nede, helt nede i Star Wars. Jeg elsker jeg også, ikke? Det er jo, du ikke ser min kælder. Så der er det er jo man-caven. Ja, vi slukker kameraet, ja. Skal vi så ikke lige gå i kælder? Ja, der er ikke rullet op! Det er jeg vant til. Ja, det er tænker jeg nok. Ja. Næste gang, så er der fest nede i man-caven. Ja. Fest, det er bare sådan en lane-party. Det er lane-party. Ja. Der er også en bar. Nå. Bar, gamer, Jørgen. Jamen, det er genialt. Der er to gamer, Jørgen. Skatter! Hvornår kommer maden? Der er sådan en telefon op. Og det er faktisk bare sådan en papkop med sådan en snor i. Cheeseburger! Cheeseburger. Nå.